alle sammen. Det er den 26. maj. Klokken den er lidt 9 lige nu. Jeg skal op og træne med en fyr, der hedder Emil, her om en halv time til 45 minutter. Og så står jeg lidt i en problemstilling, hvor jeg skal spise noget eller ikke spise noget. For det eneste, vi har at spise, det er havgrød, eller proteinhavgrød, vi har så lavet. Men det er meget langsomme kulhydrater. Plus, det ligger meget, meget tungt i maven, og det kan jeg ikke særlig godt lide. Så jeg ved ikke, om jeg skal lave en faste træning, eller jeg skal spise noget havgrød. Det kan godt være, at jeg lige kigger lidt rundt og ser, om vi har et eller andet sted. Men det er nok ved at blive en faste træning, så det bliver en forholdsvis kort træning også. Med bryst, skulder og triceps, så skal jeg videre til Sonja senere i dag. Jeg fik lige over for alle klips, som lillebror han havde filmet på sin sidste skoledag, fordi han lånte mit SD-kort og kamera. Så nu har jeg et næsten helt frit SD-kort. Det er rigtig dejligt, så jeg kan filme en masse. Klokken den er 9.23 lige nu, og jeg skal lige hurtigt op i Fakta. For at se, om jeg kan få bare et eller andet hurtigt, for jeg kan godt mærke, sulten ramte mig lige pludselig. Og så med mave begyndte sådan lidt at krampe lidt, og det var ikke sådan super dejligt. Så jeg tror, jeg køber et pølsehorn, eller en rosinbold, et eller andet med nogle hurtige kulhydrater. Bare for at få lidt i maven lige før træningen. Så halvanden koffeinpille, og så tager vi en lille energidrik op i fitten, og så har vi kraft. Fisk mig også klart. For at undgå et potentielt nipslip i min Chrissy Guzman stringer, tager vi lige en stor trøje på den for. Udover selvom vejret er rigtig dejligt, så kan det godt være, at jeg ikke lige skal vise min lænds i offentligheden. Jeg glemte at tage mine koffeinpiller, så det vi gør. Det vi tager en hel en, så byder vi ind herover. Så det er 300 mg koffein. Den er sådan lidt pulveriseret. We'll be right back.
attention. Every touch, you can fool someone else. You'll just end up by yourself. Fam. Så er vi hjemme igen. Der er en rigtig, rigtig lækker brystskulder og triceps træning. Så er vi Emil. Vi starter nu med noget incline. Vi har kørt to sæt normal reps fra 6 til 10. Og så kører vi de sidste to sæt med et drop sæt. Så kan vi videre til incline dumbbell superset med floor flies. Og slutter af med dips superset med de sidste to sæt i hvert fald. Det hedder det konstant squeeze. Man kan sige, at den er den koncentriske del. Og så hvor du presser op, hvis vi tager en armbøjning, så er det hvor du tager ned, så er det den eccentriske, og når du presser, er det den koncentriske, så den konstant squeeze og langsomt koncentrisk del på en på, hvad hedder det, en lille smule løftet armbøjninger. Bare lige for at få det sidste ud af brystet, så kører vi noget lateral raises, supersammer front raises og noget triceps til sidst. Der kører vi bare nogle pushdowns, men der kører vi 6 sæt hurtigt efter hinanden for at virkelig sådan at få intensiteten op. Så det var træning, rigtig lækker træning. Jeg kunne træne med ham en gang før, da træning ryg, det er noget tid siden, men det er fedt at træne med ham. Den er gider presse sat, så det er rigtig, rigtig fedt. Nu skal vi ikke rydde op af køkkenet, men skal lige rykke af det, der står der. Så skal vi lave noget morgenmad, vi skal lige bade, og skal vi lige have pakket alt det tøj, jeg så er klar ind i den her taske her. Og så omkring klokken 20:01, der tager vi sted til Sonja. Så det bliver fedt. God start på dagen. Jeg er rigtig sulten, men det er rigtig, rigtig god start på dagen. Så er vi klar til at gå. Jeg ved ikke, hvor meget jeg lige får filmet på vej derned til Løbebuing station, fordi jeg også skal have den der store bas med der, samtidig med, at jeg har rygsækken på. Og det er meget varmt udenfor. Jeg tror, vi er oppe på en 24 lige nu. Jeg vil helst ikke svede alt for meget, så de fleste klip bliver nok filmet på toget over til Stockholm fra København. For der kan jeg bare slappe af, og ellers på S-toget over til København.